Så er det den 19. december i dag. Nej, det er det faktisk ikke. Nej, jeg skal også bare se, om du er vågen. Ja, men det er jeg. Jeg har nemlig sovet 17 timer i nat. Okay, så hvis der er det, det er den 18. i dag. Ja, det er rigtigt, det er den 18. Bliver du egentlig nogensinde træt af det juleri? Nej, det kan man ikke. Nå? Det er ligesom bøffer med bananer og pæbæle. Okay. Det kan man aldrig blive træt af herhjemme. Nej, okay. Det er jo så rimelig heldigt for dig, kan man sige. Ja, det er nemlig heldigt. Det er heldigt for mig. Ja. Okay, men ha' en god jul. Man bliver heller aldrig træt eller brusko. Fred eller. Det er også en del af julen herhjemme. Man bliver aldrig træt af. Det er dejligt.